Hey, come on. Han er med gå under. Jeg er på det. Var det det? Jeg siger nummer 12. Nummer 3, Anders. Anders skal til ned. 15. Det er nummer 15. 3 år. Jeg tager Anders i orden tilbage. Gør det. Er der nogen, der har en spørgsmål? Kan du ikke give min hånd, så? Start med den. Anders, tag den her. Det gik fandme stærkt, mand. Anders, lad os bare det her. Anders, jeg kan kun optage 1 minut sekunder. Hvad giver os lige? Det er Sprite, det her. Jeg trænger ind, og jeg giver min hånd. Anders, du behøver ikke tage dem alle sammen. Hallo, en anden hold. Jo. Klap ham bag i, klap ham kærligt bag. Ja, uden med. Det kan være. Det er søn for dreng. Nu er det røv. Nu kan jeg sjovt, det ser vi på. Hvad er det? Så Anders. Rolig, Anders. Anders, må kigge herovre. Kom ind her, Louis. Anders, we continue. Et lille til. Nej, du skal slet ikke holde det. Anders, det bliver lagt ud på Facebook. Ej, det er jo... Det skal ikke undre mig. Det kan man noget. Hvor mange har han tilbage? Han har 12 tilbage, der kan Karoline. Er du så hårdt? Du er kun 6 år, Anders. Du har taget 6 år. Dine forældre tænker på dig. Et lille. En mere, Anders. Kringeren, bare sige. Anders. En mere. Snart halvvejs. Anders, det er ikke at presse dig, men du tør ikke tage en til. Er du kun 7 år gammel, Anders? Hold nu kæft. Hallo, helt ærligt. Du må godt gemme den senere. Gratis brud, Anders. Så går I. Gratis. Anders. Nej. Det er så vent til senere. Nej, det er okay, Anders. Lad os gemme den til senere. Nej, jeg skal lige tage et til. To til. Nej. Slå med 12. Jeg er simpelthen ikke to. Det er fandme i orden, Anders. Så prøv her, så tænder Sprite. God fornøjelse. Det er Sprite. Det er okay. Ja, han har lagt navn over det. Det skal danses væk, Anders. 2 til, så er du halvvejs, og så holder du pause. Hold pause på din 9. Så får du 5 minutter pause, og så... 2 til. Anders, 2 til. 2 til, Anders. Anders, 2 til. Ikke for at presse dig med 2. Anders, ikke for at presse. Du tør sgu ikke tage 2 til. Ja, det er godt, så er det den anden, hva'? Anders, jeg tror, du skal gemme dem. Nej, 2 til. Halvvejs. Helt seriøst. Helt halvvejs. 2 til. Jeg sidder bare 2 pulver derovre. Ja, det er godt klar. 2. Meget ofte, mand. Det er jo sindssygt, det der. Anders er jo ikke så glemt. Anders vent til senere. Anders selv 2 til. 2 til igen, resten. 7 år blev han. 7 år. Til det. Body tequila. Ja. Hæld den ned i munden på hende og tage. Ja. Sulet om. Stop efter 2.